Velkommen til dagens video, der er vi taget til håndbold. Det er BSH, der tager imod HC Midtjylland, så meget lokalopgør, de ligger jo ca. 45 km fra hinanden. BSH startede med at tabe den første kamp med 34-32 ud til GOG. HCM kom tilbage i den bedste danske række med en ordentlig smæk på hjemmebane, hvor de tabte med 14 mål 32-18 til Skjern. Så begge hold leder efter sæsonens første sejr her i anden runde, så lad os se, hvordan det ender. Vi holder i hvert fald med HCM her i. Midtjylland her i anden runde af HTH-ligaen. HCM laver en fejludskiftning efter 40 sekunder. Ikke en fejl. Det er fandme godt nok, ikke? Ja, tak. Og Devlen er kommet godt fra start. Det var HCM Midtjyllands nummer 35, Kasper Pist. Der scorede fandme gang. Lige godt. 3-2 til præmien. Spillede 5 minutter, 4-4. Spillede cirka 10 minutter i Silkeborg-stillingen. 7-5 til BSH. Kom så HCM, hold nu på for fanden. Ebbe Krog var ikke enig med situationen. Der skulle han ville have haft et frikast, det fik de andre dengang ikke. Og nu er der i gang med at blive tørt op. Spillede et kvarter i Jysk Arena. Stillingen 8-7 til hjemmeholdet for BSH. Her har de godt nok muligheden for en udligning her hos HCM. Så smider de bolden væk her hos HCM. Muligheden for en plus 2 føring igen til BSH. Så er der en føring på 3 mål til BSH efter 18 minutter, og at der er taget så meget for HCM her. Spillet i 18 minutter cirka. Sådan, René Villadsen. Legenden om selvredder. I øvrigt kan vi lige få med, at jeg spillede 20 minutter. Det var lige efter Villadsens redningsstilling. 10-9 til BSH. Men de følger godt med i dag. Sådan, 10-10. Efter 31, skulle jeg sige. 21 minutter. 9 minutter til pause. Så blev der givet timeout til BSH, eller taget timeout af BSH. Stillingen 12-12 her efter 24 minutter spillet. De er kommet tilbage nu. 5 minutter til pause, og BSH har lige scoret til 13-12. En meget lige kamp, synes jeg, vi har fået her. Pølse. Pause. Pause er lige med pølse. Pølse. Ja, yeah, BSH lige foran 5-14 her ved pause. Vi holder et kvarter, og så vender vi tilbage, når anden halvleg går i gang. Så er spillerne kommet på banen til anden halvleg. Til at starte en 5-14-føring til BSH efter først. Ja, de har startet anden halvleg. Der er allerede spillet 30 sekunder, men BSH i angreb. Stilling 5-14 til hjemmeholdet BSH. Spillet 5 minutter. Det er altså mulighed for at bringe sig foran med 5, der står 20-16 til BSH lige nu. Og nu står der ikke 21-16. 21-16 efter 5 minutter af den allerede. Fuck, hvor er det ringende indtil videre. 24-19 efter 10 minutter af den allerede. De begynder at rende fra den nu, desværre. Halvvejs igennem anden halvleg og et kvarter tilbage.
stillingen 26-19 til PSH. Ja, det var ikke lige sådan, jeg regnede med den kamp, jeg spillede. Så er der lidt utilfredshed her. Ja, 26-21. De var ellers lige fået to mål træk her, men ja. Spillet 20 minutter anden halvleg, 10 minutter tilbage. 27-22 til BSH mod HCM her. Lad os nu håbe, de bare lige får reverseret lidt her. 10 minutter tilbage til sengetid. Så er der for lang time out af HCM. Der er cirka 7 minutter tilbage. Og de er bagud 29-22. Ja, det bliver ikke til en sejr. 5 minutter tilbage i stillingen 30-22, og vi er 1646 her i Jysk Arena i Silkeborg. BSH vinder 32-24 over HTM. Der var en rigtig spænding om resultatet. Stort tillykke til BSH med sejren. Så er vi ude for Jysk Arena igen, og ja, stort tillykke til BSH med sejren. Hvis I kunne lide den her video, så må jeg meget gerne huske at give den et like og subscribe nedenunder, og så vil jeg blive utrolig glad. Men ja, vi ses bare igen, når der kommer endnu en video ud. Hej hej.